Hej alle sammen, velkommen til vores Askers video. Og vi starter med Mads Lund til Karoline. Det var der dame op på Island. Er det der, hvor der er is? Eller er det der, hvor der er grønt? Og det er der, hvor der er grønt. Nå, det er den der by der. Ja, Nej, Island er den. ja, men der lever der altså lamaer. Lever jeg. Okay, næste spørgsmål for Laura. Ja, hvad synes du om mig? mongoler? Du er en stor mongol. Jeg kunne meget godt lide dig. Ej, jeg kan godt lide Laura. Du er sød. Jeg synes, du er en super veninde. Super sød. Dejlig. Smuk. Fantastisk. Hvad? Nå. Vi er alle tre af til piger. Og det var Martin Holm, der stillede det. Jeg er ikke. Jeg er ikke. Jeg er super ringeelsker. Okay. Ved I, hvem jeg er? Annika, du gør selvfølgelig. Du er Annikas kusine. Ja. Mit udseende fra 1 til 10. Jeg vil sige 8. Ude på billeder, så ja, 8. Og fik til morgen. Jeg fik til morgen. Jeg fik rundstykker til morgen. Jeg spiste chokolade julemænd. Så fik jeg bagefter et rundt. Nej, jeg fik ikke rundstykker. Jeg fik noget brød. Og til aftensmad, jeg fik pandekage. Og jeg var på Jensens Bøfhus. Jeg fik fiskeflip. Okay, Laura Kjær har I hilst på Sofies blå mand. Ja, det hun har hendes underbukser. Det har jeg set mange gange. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved heller ikke, hvad det er. Men det lyder spændende. Okay, Laura Kjær elsker I mig. Ja, selvfølgelig gør vi det. Det gør det. Jeg gør det i hvert fald. Højere end det meget. Ja, Mads Lund elsker I mig. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig gør vi det. Ja, altid. Så meget. Karoline, snorker du? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke høre mig selv om natten. Og der kan vi så sige, det gør hun. Nej. Rimelig. Det tror jeg altså virkelig ikke. Det er ikke rimelig meget. Okay. Men hun snorker. Det er på den søde måde. Og så er der et spørgsmål fra Laura Kjær. Og det er, hvem kan I lide? Ikke rigtig nogen af tiden. Jeg kan heller ikke rigtig lide nogen af tiden. Der er mange, jeg kan ikke til. Hun kan ikke engang til det. Det var lidt tørt. Okay. Lasse spørger. Lasse indgår på dagen. Så er I taber? Hvis nej, hvorfor? Hvis jeg så lyver ikke. Nej, vi er ikke taber. Og hvorfor? Fordi vi er seje. Men alligevel, han ved godt, vi er seje. Vi er ikke tabere. Og hvis ja, så lyver jeg ikke. Nej, vi lyver aldrig. Ja. Nu spørger jeg. Jeg stiller klar. Mads Lund. Da man første gang opfandt ud af, hvordan vidste man så, hvad det skulle bestilles til? Kan du selv svare på det spørgsmål? Ja. Vi vil sige, at det er vinden, der gør det. Ja, det tænker jeg. Jeg siger, at det er de der satellitter. Jeg bestemmer åbenbart en satellitter. Okay, så det er åbenbart en satellitter. Okay, og så er der Emilie Bilde. Jeg kan ikke udtale sig. Bilde. Hvad synes jeg om mig? Jeg aner ikke, hvem du er. Altså, jeg kender dig ikke, men du ser sød, og så rigtig jeg går ind i konsultatsmiddag, så der jeg kender dig fra, men du er meget sød og meget kød. Og Mads Lund, hvis en løgner siger, at han lyver, er det så sandt? Ja, det kan man aldrig vide. Det ved man aldrig. Man ved aldrig, hvem det ved man aldrig. Det kunne være, at Karoline var en løgner. Det ved vi ikke. Okay, Mads Lund, er en zebra hvid med sorte striber, eller sort med hvide striber? Det ved jeg! Den er hvid med sorte striber, for den har en hvid mause. Okay, Jakob Christopher Pedersen. Hvem har opfundet den dybe tallerken? Ham der opfandt den flade tallerken. Og gafler og knive. Okay, til Karoline fra Lasse Elgaard på Stansen. Hvad er 12 gange 7 gange 0 gange 8 gange 0 gange 4 plus 24? Det starter med at være 0, men så pludselig man det med 24, så det giver 24, Lasse. Jakob Christopher Pedersen. Har I mange røvhår? Det kan vi ikke svare på, fordi det var ude for tiden. Jeg har ikke røvhår. Jeg har heller ikke røvhår. Så nej, jeg fletter mig. Vi kan ikke flette. Har Lasse sagt, at jeg skal synge i video? Ja, Karoline, Lasse. Nej, det gider jeg ikke. Ikke? Lasse Elgaard Krusdansen, Karoline vil synge videoen, og det synes vi alle sammen er en god idé, så hun kan lige synge noget. Nej, jeg skal ikke. Du skal bare synge med. Jeg gider ikke. Vi skal nok synge med.
Gør det godt. Jeg gider mere. Kom nu. Så videre. Jeg tror, vi kan konstatere, at vi fucking sammen. Det var vores. Tak for i dag, folk.